Goddag, jeg hedder Pierre Collignon. Jeg er redaktør for Indblik. Indblik er et klassisk søndagsmagasin. Indblik er stedet, hvor vi bringer de store, dybdeborende artikler. Det er her, vi har de store interview. Det kan være med politikere, og det kan være med alle mulige andre, som har en spændende menneskelig fortælling. Indblik er her, hvor du giver baggrund, overblik, analyse. Og Indblik er stedet, hvor vi lancerer nye temaer. Indblik er simpelthen Jyllandspostens journalistiske flagskib. Det er her, vi skal levere de bedste billeder, det bedste layout, de bedste artikler. I Indblik, der bringer vi de historier, som vi arbejder længe på. Fordi Indblik kan give de der rammer til store projekter, og fordi vi om søndagen også når ud til flest mennesker. Vi finder frem til de historier, der skal i Indblik på flere måder. Mange af historierne kommer helt af sig selv. Hvis vi har en krise i regeringen, som alle taler om, så er vi nødt til at gøre et eller andet ved det tema i Indblik. Men Indblik må ikke kun kigge bagud, så vi gør virkelig en dyd ud af selv at grave nye ting frem. Idéerne kan komme fra en hvilken som helst redaktion. Det kan være en af vores journalister på Christiansborg-redaktionen, det kan være på Aarhus-redaktionen, det kan være på sportsredaktionen. Og andre gange så er det simpelthen mig, der sidder her på mit lille kontor og får en idé og tænker, hvordan kan det nu være, at der er sådan en forskel på folk og deres sundhed for eksempel. Hvordan kan det nu være, at de rige lever meget længere end de fattige i Danmark? Det kan starte sådan med et helt banalt spørgsmål. Og det spørgsmål bliver så efterhånden til et journalistisk projekt, som måske 14 dage senere er en artikel i Indblik. Et eksempel på en historie, som har været bragt i Indblik, og som virkelig fik stor gennemslagskraft, er dengang Jyllandsposten fandt Mogens Amdi Petersen, Tvinds grundlægger, der jo var gået i skjul. Og det var jo næsten i årtier sådan en myte blandt danske journalister, at det største scoop, det ville jo være at finde Amdi, men mange prøvede, og det kunne bare åbenbart ikke lykkes for nogen. Han blev ved med at være umulig at få fat i. Indtil vi satte os ned og sagde, at nu kan det simpelthen være nok. Det kan ikke passe. Og vi dannede så også en lille taskforce med fire journalister, som bare gik i gang og blev ved og blev ved og blev ved. Det blev så til en af de der store afsløringer, hvor der pludselig var et billede af Mogens Amdi Petersen. Et nyere billede på forsiden af Indblik. Og hele den afsløring førte jo så sidenhen til retssagen mod Mogens Amdi Petersen og andre tvindfolk. Tak fordi du kiggede ind. Jeg vil nu arbejde lidt videre, sådan så vi kan lave Indblik på søndag også. Og jeg kan love en ting. Vi bringer en afsløring